Jeg står her med landstræner Christian Munk Poulsen i BMX. Og Christian, hvad var det, vi så der? Vi så en start af Morten Terkelsen, en af landsholdskørerne, eller flere landsholdskørerne, så vi faktisk lavede en start. Og det, vi fokuserer på i starten i dag, det er det runde tråd i selve accelerationen, hvor man bruger klikpedalen rigtig meget, hvor den er meget, meget et vigtigt element. Hvor man har et fokus på at lave det runde tråd, man skal have konstant træk i pedalen. Specielt på de første tråd, der må forhold ikke komme ned på jorden. Så det er simpelthen fokus på klikpedalen og på det runde tråd, og få maksimalt udbytte af klikpedalen. Og det er en stor forskel i forhold til, hvis man kører uden klikpedal, hvor trådet det er helt anderledes. En kæmpe forskel. Med en traditionel platformspedal, der har man... Der stamper man ligesom mere, man er ligesom nødt til at trøde mere med, altså trøde pedaler ned, hvor det bliver lidt mere sådan en huggende bevægelse, en sådan stempelagtig bevægelse, hvorimod med klikken, der arbejder man mere på at få en jævn acceleration, ligesom på en crossmaskine, der skal være jævn træk på hele vejen, og endnu mere jævn træk du kan få, endnu hurtigere acceleration. Men i Danmark, der er de fleste børn, de kører ikke med klikpedaler i Danmark. Og i virkeligheden mener du måske heller ikke, man skal det fra start af? Nej, jeg mener ikke, man skal tænke i klikpedaler, før man når en vis alder og et vis niveau faktisk også. Jeg synes faktisk, der er mange, der kommer alt for tidligt i gang med de her klikpedaler, fordi at det er vigtigt at lære alle grundteknikkerne først. Og lære at køre på cykel, før du tilfører en ekstra effekt, som klikpedalen giver. Men til VM, som skal køres her til næste år i 2011... Der vil der være en del børn, der kører med klikpedaler. Ja, det vil der være. Amerikanerne er jo de kører med klikpedaler fra helt små, og det ser så lidt sørgeligt ud, fordi de får reelt set ikke noget ud af det. Kan man sige, den effekt, der måske kan være i det, det er, at de får lidt mere ro på fødderne, de sidder ordentligt fast på pedalerne, og de flytter ikke fødderne så meget rundt. Men decideret power-effekt, det tror jeg ikke på, at de får ud af det. Det kan godt ske, at der kan være en lille effekt i forhold til 5 meter rampen, at det går lidt hurtigere, det er rarere og mere komfortabelt, og at fødderne sidder fast. Men mere fart, det tror jeg ikke, det giver. Ikke for et barn på 8-9 år. Tak for kommentarerne, Christian. Vi vender tilbage til træningen. Det er godt.